Ja, vi vil også i dag hilse hinanden, sådan som Paulus hilser Filipperne. Nåde være med jer, og fred fra Gud, vor far og Herren Jesus Kristus. Amen. Vi er altså nået til vores sidste bibeltime over Filipperbrevet. Det kan jo være en anledning til at samle lidt op på noget af det, vi allerede har været inde på i de foregående timer. Paulus har det også med at vende tilbage til nogle af de samme temaer, ikke mindst når det gælder det her med glæden i Herren. Hans opfordring til os om altid at leve i den glæde springer ligesom ud i fuldt flor her i kapitel 4 med de kendte ord i vers 4. Glæd jer altid i Herren. Så det har vi sat som overskrift over vores sidste time her, hvor teksten altså er Filipperbrevet 4, 2-23. Hånden på hjertet. Det med at glæde sig og gøre det altid, under alle livets forhold. Det er ikke noget, som umiddelbart falder os så let. Og derfor så kan vi godt indimellem opleve en opfordring til glæde, som ja, næsten som at få kastet en våd klud i ansigtet. For du skal bare vide, hvad jeg må gå igennem. Men var Paulus da en, der selv kunne gå igennem livet og altid bare have et stort smil på læberne? Betyder hans opfordring til os om at glæde os, at han vil, at vi skal bare skøjte hen over alle problemer og vanskeligheder i livet og bare tage imod alt med et stort smil? Er det sådan en form for flugt fra alle vanskeligheder og udfordringer, Paulus opfordrer til? Der vil jeg sige, at indholdet i hans brev vidner om noget andet. Vi kan bare læse de første vers her i kapitel 4, som vi øvrigt har læst tidligere. Jeg formaner Evodia og formaner Syntyke til at enes i Herren. Ja, jeg beder også dig, trofaste Syntykos, hjælp dem. For de har kæmpet for evangeliet sammen med mig og sammen med Clemens og mine andre medarbejdere, hvis navne står i livets bog. Hvad er det, der sker her? Ja, her får vi et indblik i, hvad de har gang i menigheden i Filippi. Vi har allerede, som sagt, stanset for det tidligere. To af kvinderne i menigheden, Evodia og Syntyke, de får med navnsnævnelse en formaning af apostlen til at enes i Herren. Så det har de åbenbart ikke haft så let for de to. Ellers ville Paulus jo ikke have haft grund til at formane dem til det. Vi får indtryk af, at her der taler om to kvinder, som har en stærk position i menigheden. Paulus siger om dem, at de har kæmpet for evangeliet sammen med Paulus og nogle af hans andre medarbejdere. Men disse to, fornemmer vi, stærke og dominerende kvinder, har haft svært med det med at enes. Er der man taler om en form for indbyrdes magtkamp, som de har kørende, som handler om, hvem af de to, der skal få størst indflydelse og få sin vilje sat igen. Under alle omstændigheder så er det noget, som i en eller anden grad truer fællesskabet i menigheden. Og Paulus må opfordre en af sine andre medarbejdere, han som hedder Syntykos, til at lægge sig imellem og søge at bilægge deres stridigheder. Som jeg sagde, da vi havde det op i tirsdags, det er ikke en opgave, man ligefrem må misunde denne Syntykos at få tildelt af posten. Jeg vil nødig være hans bukser, vil jeg sige. Vi behøver heller ikke at udpensle, hvor uhyggeligt svært det kan være, når man i en menighed oplever den slags konflikter og stridigheder og indbyrdes rivalisering. Det er
Noget af det, som går allertættest på, og som kan gøre rigtig meget ondt på os. Og dermed får vi slået fast med 7 tommer søm, at når Paulus taler om altid at glæde sig i Herren, så er det ikke en opfordring til at flygte fra eller underkende alt det, som kan være tungt og svært i livet. Det står Paulus selv midt oppe i, blandt andet med tanke på forholdene i menigheden i Filippi. Det kan umiddelbart virke underligt umotiveret, når Paulus i den her sammenhæng, i sin omtale af hans medarbejdere, pludselig siger om dem, at deres navne står i livets bog. Men jeg tror ikke, det er nogen tilfældighed, en tilfældig tilføjelse på det her sted. Mange slags problemer har uden tvivl gjort sig gældende i medarbejderflokken i Filippi. Ikke bare det med Evodia og Syntyke. For det er sådan, det er. Vi bærer skatten i lerkar. Vi er blot skrøbelige mennesker. Om vi så er aldrig så meget engagerede i kristent arbejde. Mine snart 50 års ansættelse i nogle af de mest teologisk konservative kirkelige sammenhænge i Danmark har vist mig, at der ikke findes noget sted, ikke nogen kirke, ikke nogen missionsforening, hvor der ikke kan blive tale om interne spændinger og kampe. Fordi vi er de svage mennesker, vi nu engang er. En samling skrøbelige lerkar, det er hvad vi er. Så når Paulus tænker på de medarbejdere, han har haft, og som har kæmpet sammen med ham om evangeliet, så han det samme, som vi ser i dag. Som egen menneskelig svaghed og skrøbelighed. Men Paulus vælger ikke bare at fokusere på det, men han fokuserer på, at deres navne er indskrevet i livets bog. Trods al deres skrøbelighed, er deres navne indskrevet i himlen. De er ikke blot skrøbelige mennesker og fejlende medarbejdere, men de er udvalgt af Gud til et livets fællesskab med ham. Og det er jo en kæmpe grund til glæde, midt i alt det, som kan være tungt og skuffende og vanskeligt. Og tænk, om vi kunne lære at fokusere meget mere på det, når vi tænker på hinanden i den kristne menighed. Vi er der sammen med mennesker, som nok er fejlende og skrøbelige, men som har deres navne indskrevet i himlen. Det er virkelig noget at glæde sig over. Det her giver en naturlig overgang for Paulus til at komme med sin formaning om at glæde sig i Herren. Glæd jer altid i Herren. Jeg siger atter, glæd jer. Lad jeres mildhed blive kendt af alle mennesker. Herren er nær. Vi har allerede omtalt det som en glæde, som er uafhængig af ydre omstændigheder. Den kan gå som en understrøm i vores liv, uanset hvad vi måtte komme ud for af trængsler og modgange i livet. For vi kender noget, som er uafhængigt af alt det, og som ingen og intet kan tage fra os. Og det er frelsens forunderlige gave, at vi ved troen på Jesus ejer en retfærdighed for Gud i kraft af hans død og opstandelse. Sådan som Paulus tidligere i brevet har skrevet så kraftfuldt om det. Det er Kristus, som er vores glæde. Indimellem så kan jeg frygte for, at vi i dag er færd med at vende fokus andre steder hen. Også når vi taler om kristen glæde.
Og så bliver det i stedet for glæden over alt det, som vi får udrettet som kristne. Men hør her. Hvad så, når jeg bliver gammel og grå, og ikke er i stand til at udrette det samme som før? Må det så resultere i en reduceret glæde? Hvad når jeg bliver syg, og af den grund mister noget af min handlekraft, eller af min intellektuelle formåen og skarphed? Tak og lov, at vores glæde ikke skal behøve at afhænge af alt det. Men min glæde må bygges på, at mit navn er indskrevet i livets bog for Jesu Kristi skyld. Og det vil ikke blive slettet ud, fordi jeg ikke er i stand til at yde det samme, som jeg kunne før. For det har slet ikke, det er slet ikke afhængigt af, hvad jeg kan præstere og stille på benene. Så her er godt nyt til os, som er begyndt at komme op i årene. Men betyder det, jeg nu har sagt om glæden over frelsens virkelighed, at der så ikke er andet at glæde sig over? Jo, glæden over frelsen er tværtimod den helt store indgangsport til glæde over så uendelig meget andet i livet også. Naturen, musikken, kunsten, venskaber og meget, meget mere. Jeg har for nylig læst en bog, som også var på bogbordet. Nu står jeg med den her. Den er skrevet af min gode ven, Uffe Kronborg, som er præst i Sankt Hans Kirke i Aalborg. Og bogens titel er Glædens Symfoni. Uffe, han har et fantastisk blik for, hvordan så utrolig mange ting i livet ligesom toner sammen i en glædens symfoni til den Gud, som er ophavet til så uendelig meget godt og rigt i tilværelsen, som vi kan få lov til at gå omkring og nyde i fulde drag og glæde os over. Blomsternes skønhed, fuglenes sang, frøernes kvæken og en god violinist eller harpenists virtuose strengespil. Alt det kan vi få lov til at glæde os over og tage imod som Guds gode gaver til os. For uden ham, så var der ikke noget af det, der var blevet til. Men nu spiller det hele sammen i en mægtig glædens symfoni til Guds ære. Frelsens og skabelsens virkelighed toner sammen. Ingrid og jeg, vi har her i foråret været en tur på Kreta, på den østlige del af byen, af øen, hvor der ikke kommer så mange turister. Og vi så så utrolig meget skønt, når vi vandrede i nogle af Kretas mange klippekløfter. Blomstrende nerier, imponerende klippeformationer. Og samtidig så fik vi brugt vores kroppe, hvilket jo også er en Guds gave, at vi kan gøre det. Man kunne bare stemme i med op al den ting, som Gud har gjort. Hans herlighed og priser. Det mindste, han har skabt, er stort, og kan hans magt bevise. Så når Paulus siger, glæd jer i Herren. Jeg siger, at der glæd jer. Så får vi lov til at tage alt det her med, som jeg har nævnt, og endnu meget mere. Det er alt sammen vores Gud, som har skabt forudsætningerne for det hele. Så glæden over skaberværket og kulturen er for en kristen også udtryk for en glæde i Herren. Og tager vi alt det med, så bliver det måske også lettere for os at følge den videre formaning til at lade vores mildhed blive kendt af alle mennesker. Mildhed nævnes også som en af åndens frugter
i vores liv. Så det er Gud, som ved sin gode hellige ånd vil skabe en sådan mildhed mod andre i vores liv, som et udslag af, at vi lever ham nær og tager del i glæden både over frelsens virkelighed og over alt det underfulde, som Gud har skabt. Så vel er der tale om en indre glæde, men det er altså også noget, der må kunne mærkes på os, siger Paulus. Og kan det ikke mærkes på os, så er der noget, som ikke er, som det burde være. Lad os bare sige det sådan. Kristne mennesker, som bare viser deres utilfredshed og hele tiden vrisser af andre, det bør egentlig være en umulighed. For det hænger simpelthen ikke sammen. Paulus fortsætter efter formaningen til at glæde sig i Herren og være mild over for alle med yderligere en opfordring. Vers 6. Vær ikke bekymret for noget, men bring i alle forhold jeres ønsker frem for Gud i bøn og påkaldelse med tak. Og Guds fred, som overgår al forstand, vil bevare jeres hjerter og tanker i Kristus Jesus. Hvorfor følger der en sådan formaning til ikke at være bekymret lige hælende på opfordringen til at glæde sig i Herren? Jo, svaret er ganske enkelt. Fordi bekymringer er den helt store glædesberøver i vort liv. Der er så meget for os alle at glæde os over. Men hele tiden så melder der sig en masse bekymringer, som kommer til at berøve os glæden, fordi vi får vores opmærksomhed rettet andre steder hen end til det, som vi har grund til at takke for og glæde os over. Som ung teologistuderende, så inviterede min svenske svigerfar mig til at være med som hjælpelærer på et konfirmandkursus, han skulle have. Så fik jeg lejlighed til at lytte også til hans undervisning for konfirmanterne. Og der var en sætning fra hans undervisning om bekymringer, som brændte sig fast hos mig. Når han sagde, at bekymre sig, det er at tænke på morgendagen, som om Gud ikke var til. Det er jo sådan, det er. At bekymre sig, det er at tænke på morgendagen, som om Gud ikke var til. Som om vi ikke kunne regne med en Gud, som vil tage sig af os og alt det, vi er optaget af. Vi kan slet ikke udrette noget fornuftigt med alle vores bekymringer. Man har lavet undersøgelser, som viser, at 95% af det, vi bekymrer os om, det er noget, som vi overhovedet ikke, vi har ikke nogen som helst indflydelse på det. Så kan vi nøjes med at koncentrere os om de 5%, ikke sandt? Som vi rent faktisk kan gøre noget ved. Og bede om Guds ledelse til at gøre det rette i de ting. Og så i øvrigt lægge det hele over i Guds hånd, uden at behøve at bekymre os. Bekymringerne vil altid melde sig i en eller anden udstrækning. Lige meget, hvor meget vi prøver på at forklare os selv, hvor unødige de er. Men Paulus giver os et alternativ til bekymringerne, og det er et liv i bøn. Ja, han bruger ikke alene ordet bøn, men han bruger hele tre udtryk for bønnen. At lade vores ønsker komme frem for Gud. Og det er vel det, vi normalt forbinder med bøn. Ønskebøn. Men Paulus nævner også påkaldelse og tak. Så der er ligesom tale om en treklang. Ønskebøn, påkaldelse og tak. Og jeg tænker, at påkaldelse er det, som vi skal placere som det første. For mig er der ingen tvivl om, at påkaldelse af Gud og taksigelse til ham er det, som
udover den konkrete fremførelse af vores ønsker for Gud, kan være med til at løse op for vores bekymringer. For når vi påkalder Gud og retter vores opmærksomhed mod, hvem han er i sin godhed imod os, så sker det, at bekymringerne slipper sit tag i os og baner vej for, at vi i stedet for kan takke ham for, hvem han er, og at han vil os alt godt. Og dermed så slipper bekymringerne sit kvælertag i os, som vi synger i en sang. Bekymringer og sorger må ej kvæle dig. Gud lover, at han vil tage sig af os og lede os, og give os det, som han siger, at vi har brug for. Så hvor fantastisk at få lov til at lægge sit liv i hans hænder under påkaldelse af ham og med tak. Og det fører en helt speciel gevinst med sig for den, som vil gøre det. Og Guds fred, som overgår al forstand, vil bevare jeres hjerter og jeres tanker i Kristus Jesus. Guds fred i hjertet. Det er jo netop modsætningen til at leve med en masse bekymringer og uro, som får lov til at husere det her i hjertet. Men ikke bare i vores hjerter, men også i vores tanker, vil freden sænke sig og tage over. Tankerne bliver draget i en anden retning, et andet sted hen, end til alt det, der vil skabe en masse bekymring og uro. Vores tanker vil i stedet drages til Kristus og hvem han er for mig. Det giver en basal ro, det giver tryghed, det giver hvile. Paulus nærmer sig en afslutning af sit brev. Men han har lidt mere på hjerte. Vers 8. I øvrigt, brødre, alt hvad der er sandt og hvad der er ædelt, hvad der er ret, hvad der er rent, hvad der er værd at elske, hvad der er værd at tale godt om, kort sagt, det gode og det rosværdige, det skal I lægge jer på sinde. Hvad I har lært og taget imod og hørt og set hos mig, det skal I gøre. Og fredens Gud vil være med jer. I mange år blev der afholdt nogle kristne studentermøder hver sommer på skift i de nordiske lande. Jeg hører selv til dem, som modtog meget stærke indtryk af de nordiske studentermøder, som jeg deltog i 70'erne og 80'erne, inden de så gik hen og gik i sig selv og ophørte. Men det helt store navn i den sammenhæng i begyndelsen, det var den norske professor Ole Hallesby, som var en af initiativtagerne til i det hele taget at afholde disse nordiske møder helt tilbage i 1920'erne. Han er altså ikke gammel nok til at have oplevet ved de nordiske møder. Men jeg har hørt en del anekdoter om ham. Og det bliver blandt andet fortalt, at han engang skulle afslutte et af disse nordiske møder. Og der var selvfølgelig stor forventning til, hvad den lærde professor han nu skulle sige på faldrebet. Og så stod han frem, og så sagde han ikke andet end: "Dra nu hjem og vær snille. Tag nu hjem og vær gode." Ikke mere end det. Paulus han bruger lidt flere ord i sin afskedshilsen til Filipperne. Men budskabet er sådan set det samme. Alt hvad der er godt, alt hvad der er sandt, alt hvad der er rent og værd at elske, ha' det i sinde og gør det. I ved jo godt, Filipper, hvad der er værd at gøre og satse på i livet. Så gør det også. Læg jer det på scene. Vores problem, det er sjældent, det er, at vi ikke skulle være klar over, hvad der er sandt og godt at gøre. Problemet er, når vi ikke gør det alligevel. Ikke sætter andet til side for at gøre det, som vi godt ved,
er det rigtige at gøre. Jeg har det lidt på samme måde i forhold til min kone. Som regel så er jeg ganske godt bevidst om og på det rene med, hvad hun vil, at jeg skal gøre. Det er bare ikke altid, jeg får det gjort. Men sådan skal vi under en omstændigheder have det i forhold til det, som vi godt ved, at Gud vil, at vi skal gøre. Og så har Paulus endnu noget, som han må have sagt til menigheden i Filippi. Han vil nemlig fremføre en tak for den gave, som de har sendt ham under hans fængselsophold i Rom. Hvor Epafroditus han var kommet med gaven fra Filippi. Jeg glæder mig meget i Herren over, at I nu omsider har ladet jeres omsorg for mig blomstre op. Det havde I også tidligere i sinde, men ikke mulighed for. Ikke sådan at forstå, at jeg har manglet noget. For jeg har lært at nøjes med det, hvad jeg har. Jeg kender til at have ringekår, og jeg kender til at have overflod. I et og alt er jeg indviet, både at være mæt og at sulte, både at have overflod og at lide mangel. Alt formår jeg i ham, som giver mig kraft. Alligevel var det smukt af jer at gøre fælles sag med mig i min nød. I ved jo også selv, Filipper, at i evangeliets første tid, da jeg drog bort fra Makedonien, var der ingen anden menighed end jer, der stod sammen med mig om udgifter og indtægter. Også i Thessalonika sendte I mig ind til flere gange, hvad jeg havde brug for. Ikke at jeg stræber efter gaven, men jeg stræber efter det udbytte, som tæller godt i jeres regnskab. Jeg har modtaget det hele og har nu rigeligt. Jeg har mere end nok efter at have modtaget jeres gave af Epafroditus. En livlig duft, et kærkomment offer, Gud til behag. Min Gud vil fuldt udgive jer alt, hvad I har brug for, af sin rigdom på herlighed i Kristus Jesus. Gud, vor far, vær ære i evighedernes evigheder. Amen. Paulus vil altså sige Filipperne tak, fordi ikke bare én gang, men flere gange har rakt Paulus en hjælpende hånd. Enten det så har været i form af en pengegave, eller det har været i form af naturalier. Det ved vi ikke så meget om. Men deres gaver har været et stærkt vidnesbyrd om fællesskabet i den tjeneste for evangeliet, som de sammen stod i. Og derfor fulgte de Paulus også, når han var draget videre fra Filippi for at forkynde evangeliet andre steder. Han kalder gaven for en livlig duft, et kærkomment offer, Gud til behag, vers 18. Men samtidig med, at han altså på den måde udtrykker sin værdsættelse af deres offervilje, så er han der igen med et stærkt personligt vidnesbyrd. Et vidnesbyrd om, at også der, hvor Filipperne af den ene eller den anden grund ikke havde kunnet sende ham noget, så har han ved Guds hjælp og i Guds kraft kunnet klare sig. Vers 11, jeg har lært at nøjes med det, jeg har, uanset om Paulus havde meget eller lidt, om han var mæt eller han var ligefrem var sulten, måtte sulte, så siger han, alt formår jeg i ham, der giver mig kraft. Her taler der et menneske, som, når det kommer til stykket, ikke finder sin glæde og tilfredsstillelse i livet i, hvad han har eller ikke har af ydre ting. Men Paulus har adgang til nogle skjulte ressourcer. Og det er det helt, helt afgørende. Sådan er det jo også i naturens liv, at alt afhænger af de skjulte ressourcer. Tænk på de store træer. De sender deres dybe rødder ned i jorden for derfra at trække vand og andre kemikalier op. Og det mest betydningsfulde del af et træ,
det er den del, man ikke kan se. Det er rodsystemet. Og det er på samme måde i et kristenliv. Det vigtigste for os, det er det, som kun Gud kan se. Så medmindre vi ved troen trækker på de ressourcer, Gud giver os, så kommer vi til at ville bukke under livets problemer og udfordringer. Men Gud vil, at vi skal kunne sige med Paulus, alt formår jeg i ham, som giver mig kraft. Alt formår jeg i ham, som giver mig kraft. Når Paulus taler om gaven, som Filipperne har sendt ham, og den offervilje, som den er udtryk for, så bruger han tre forskellige begreber, som er sådan almindeligt kendte. Han taler om det som en blomstring. De har lavet deres omsorg for, at han blomstrer op, vers 10. Ofte så må man igen perioder i livet, hvor man oplever en form for åndelig vinter. Men så kommer foråret med nyt liv og velsignelse over os. Og der er det tid til at lade vores omsorg for andre blomstre op og bære frugt. Paulus siger, at de nu omsider er kommet dertil, at det nu omsider er kommet dertil for Filipperne, at deres omsorg for Paulus har kunnet blomstre op. Vi ved ikke, hvorfor det ikke har været muligt for dem før, men da tiden kom, så var de parate til at lade det blomstre op og bære frugt i form af gaven, de har sendt ham. Må vi på samme måde lade vores omsorg for andre blomstre, når mulighederne og tiden er ene til det. Det andet udtryk, ja, han bruger ikke direkte udtryk, men det andet, han taler om, det er en investering. I hvad, vil vi sikkert spørge. Vi kan svare ved at henvise til Jesu ord, som vi kender så godt. Samle jer ikke skatte på jorden, hvor møl og rust fortærer, hvor tyve bryder ind og stjæler, men samle jer skatte i himlen, hvor hverken møl eller rust fortærer, og hvor tyve ikke bryder ind og stjæler. Det at give gaver til Guds riges arbejde, det er at investere i de himmelske skatte. De varige goder, som i modsætning til skattene her på jorden, aldrig vil komme til at rammes af nogen form for ødelæggelse og deraf følgende værdiforringelse. Det er da fantastisk, at der findes noget sådan. Når Paulus taler om, at deres gave har givet et godt afkast og tæller godt i deres regnskab, ja, så misforstår vi det godt og grundigt, hvis vi tror, at det indebærer, at de på den måde har afbetalt deres gæld over for Gud. Nej, den gæld, den har Jesus bragt ud af verden. Men de har med deres gave investeret i noget, som giver rigeligt med afkast i form af himmelske værdier, som er frugten af læber, som priser Jesu navn. Og det er virkelig en investering, som vil noget. Det tredje er et offer. Paulus omtaler deres gave som en livlig duft, et kærkomment offer, Gud til behag. Et åndeligt offer bragt i taknemmelighed til Gud og til hans ære og pris. I det gamle testamente tales der om at bringe det første og det bedste af jordens afkast og jordens fedme som offergave til Gud, som er alle gode gavers giver. Og det bliver i vort nye testamente til, at vi kaldes til at bringe os selv, både sjæl og legeme, som en offergave til Gud. Men det omfatter også det, som vi ejer her på jorden, hvor vi ikke skal gå hen og få en falsk ejerfornemmelse i forhold til det, vi ejer. Men se os selv som dem, der er forvaltere af det, Gud har givet os, og dermed glad og gerne ofre af det til Guds ære
og til menneskers gavn. I tillid til, at Gud vil give os alt det, vi i sandhed har brug for. Af sin rigdom, af hans rigdom, på herlighed i Kristus Jesus, vers 19. Målet er, at Gud må få ære nu og til evig tid. Gud, vor far, vær ære i evighedernes evigheder. Amen. Paulus slutter med, og han har mange slutninger. Han slutter med at hilse menigheden i Filippi som de hellige i Kristus Jesus. Hils hver enkelt af de hellige i Kristus Jesus. Det er jo klart frembåget, at der også var problemer i menigheden i Filippi. Og alligevel så omtaler Paulus dem som de hellige i Kristus Jesus og sender hilsen til dem som de. Jo, for ved troen på Kristus, så har de del i hans hellighed og renhed. Kristus, som gør dem rene og hellige for Gud. Og på samme måde omtaler Paulus de troende, som er hos ham i Rom, som de hellige, og bringer hilsen fra dem. Hilsen til jer fra brødrene hos mig. Hilsen til jer fra alle de hellige, især fra dem, der hører til i kejserens hus. Så her er der tale om, at de er sammenknyttede ved en hellighed, som er skænket dem ved troen på Kristus, hvad enten de befinder sig det ene eller det andet sted. Om de er borgere i Filippi, eller de hører til kejserens hus i Rom, er de kommet til tro på ham, er de ét i Kristus. Og tænk engang, at vi her i dag må være en del af det samme fællesskab, også selvom vi lever i en helt anden tid og på et helt andet sted. Alle sammen er vi nemlig inde under den virkelighed, som Paulus udtrykker med ordene i vers 23, det allersidste vers. Herren Jesu Kristi nåde, vær med jeres ånd. Og sådan vil jeg også gerne slutte denne serie af bibeltimer med de ord som en hilsen til os alle. Herren Jesu Kristi nåde, vær med jeres ånd. Amen.